Oh, hello, John. How are you today? Velkommen til H.C. Andersens Børne- og Ungehospital. Hej. Hvad sagde du? Vil du snakke lidt med mig? Ja, det vil jeg gerne. Har du været her før? Nej, det er første gang, jeg er her. Okay, mit navn er Hoslibot, og jeg er lige flyttet ind her på hospitalet. Hej, jeg hedder Johannes. Hvad er din livret? Is. Min livret er skruer og rustet søn. Har du mødt min ven Shrek, den grønne trold? Ham der? Ja. Jeg har aldrig tabt til ham i bordtennis. Han er en rigtig dårlig taber. Prøv at godt forestille mig. Hvis du skal registrere din ankomst, gå venligst ned ad gangen og til venstre. Okay, mange tak så. Tak for snakken. Selv tak. Ha' en god dag. I lige måde.